så er vi jo her tilbage på YouTube-kanalen. Vi er på vej til Düsseldorf. Düsseldorf bådmesse. Vi skal ned og, som sidste år også, ned og kigge på både. Ned og kigge på bådstyr mere i år, end vi gjorde sidste år. Sidste år var vi afsted en dag, og i år tager vi to dage på messen. Fordi det simpelthen er så stor en messe. Der er 16 haller, 1.900 udstillere, og der kommer altså 250.000 besøgende. I år er det 50 års jubilæum, så det vil sige, at der sikkert er gjort lidt ekstra ud af det, kunne jeg forestille mig. Og der kommer store både, og fede både, og nye både. Og vi glæder os til det. Nu er vi på vej. Vi kom til bådmesse i Düsseldorf, båd, som det hedder, som betyder båd på tysk. Og nu har vi to dage, hvor vi skal rundt og kigge på alt muligt, hvad motorbåde kan byde på i år. Og selvfølgelig også lidt på sejlbåde, vil vi lige vise rundt i også. Vores tur her handler selvfølgelig mest om for os at komme ned og se, hvad er det, der sker på markedet, hvad er der nye teknologier, hvad er der nye både, og hvad rører der sig. Og for jer vil vi bruge muligheden for at vise rundt på nogle udvalgte både, både store og små, hvad vi sådan kan finde frem. Så glæder jeg lidt til et par dage til Düsseldorf. Den første båd, vi godt vil vise jer hernede, er en hollandsk bygget aluminiumsbåd, som vi er dybt imponeret af. Prøv lige at se her, hvordan der er klasse over hele opbygningen af skibet. Det hele det er simpelthen håndbygget i træ og fantastisk flotte belysninger, en god balance sådan mellem det moderne look, men også det traditionelle. Og det er en trawler, som vi her skal se, med alt moderne udstyr, også her fra Pilot House, kan man se, har man en rigtig god overblik, og stadigvæk har der også været plads til at have en sidedør ind til kaptajnens plads her. I undrer mig måske lidt over, hvorfor at jeg sidder og speaker her, men sådan er det, når man har med amatør-youtuber at gøre. Så nogle gange, så går det altså galt med lyden. Det beklager jeg. Hernede i stævnen har vi egentlig af størrelsen af den her båd være et ganske imponerende master bedroom, eller i hvert fald soveværelse, om man skal sige det sådan, med opmaksineringsplads. Og selvfølgelig med bad og toilet. Og så en lille kahytte, så hvis man har gæster med, er der også plads til det. Men den er nok bygget mest til mand og kone, eller hvis man sådan skal være længere ude og sejle. Og her ude i stævnen kan I også se, at der er ikke sådan, der er kredset for detaljen på den her båd her. Og ja, altså, det er virkelig en flot båd. Vi godt lige vise jer her en rummelig daycruiser, en timeless jagt,
som her ses på billedet. En daycruiser med imponerende med plads. Altså, det er faktisk, vil jeg sige, kunne man sagtens tage afsted en uges tid på den her, hvis man ikke er alt for mange. En båd, som er forsøgt sådan at holdes i prisleje, hvor de fleste kan være med. Dem, som selvfølgelig kigger på nye båd med den priser, der nu er. Men prøv nu lige at se her alt det plads, der er den her daycruiser. Et badeværelse her, hvor der faktisk er brus og toilet og hvad man nu skal bruge på sådan et badeværelse. En lille pantry her, hvor man kan lave dagens ret, hvis det ikke er sådan det helt store kokkerier, man skal i gang med. Og så en lille stue her, hvor der også er plads til en lille familie. Et master bedroom eller soveværelse herude i stævnen, en klassisk indretning. Og så er der nede bagved lige, hvis man har ungerne med, så er der også plads til at sove nede under trappen der. På dokken er der brugt sådan et kunstmateriale, som er en blanding mellem træ og plast. Det er det, jeg prøver at fortælle lidt om her, som er et materiale, som I fleste måske allerede kender, og som er et rigtig godt alternativ til den ægte vare. Så står I overvejer og skal have lagt teak på dørken, så kunne I overveje, om det her det var et godt alternativ. Det er i hvert fald her, hvor man har forsøgt at være lidt praktisk, men også spare lidt penge i den her, på den her daycruiser her. Hurtig rundvisning på en Nimbus 405 Coupé. Svenskernes svar på Søens Volvo. En gedigen og robust bygget båd, som de fleste jo nok kender Nimbus for. Vi vil kun lige vise jer rundt kort heroppe øverst på det øverste dæk, fordi nede i er der sådan en klassisk opbygning. Men vi vil godt lige vise jer, hvordan der i sådan en Nimbus her er kredset for valg af det af produkter, der er brugt, og det fantastiske lysindfald her i kabinen. Så og der har selvfølgelig også lige været sådan en klassisk opbygning af et pantry her, akten, som gør at det her det er jo lige lidt mere end bare en daycruiser, men sådan en weekendcruiser, hvad man vil kalde det. Og i kupéen er der selvfølgelig flot et lysindfald fra ovenlysvinduer her. Endnu en sejlbåd, denne gang en Genø, 54 fods, for ligesom at vise, hvordan ser sådan ud. Og vi lader starte her bagved ved cockpittet, hvor kan man jo se, der er masser af opholdsplads på sådan en Genø her i akten og i cockpittet. Men lad os gå ned om læg. Den her Genø, den er udstyret her med et lille, hvad kan man sige, læg her, hvor man kan sidde og hygge sig med fjernsyn, og herover der har vi, hvor man kan sidde og planlægge sine sejlæser, og ellers et større pantry. Der har vi så den ene af to gæsteværelser. Den har selvfølgelig sit eget bad og toilet.
styrbord side har vi det andet af to gæsteværelser. Også med sit eget bad og toilet, som man kan se her. Og ellers herude i stævnen, der har vi så master bedroom. Faktisk et utrolig godt og rummeligt master bedroom her, også med eget bad og toilet herude. Tak fordi I så med. I næste afsnit bliver vi på Düsseldorf Bådmesse, hvor vi blandt andet skal vise rundt på den nye Princess Y85, som altså har verdenspremiere på messen. Vi ses!